Prøv stadig at lige nyde Bubbers Bubber Walk. Vi danskere elsker at grille. Gennem hele sommeren, der har vores fem skønne grillpar uge efter uge imponeret os med deres evner på grillen. Vi er nu nået til den store finale i TV2 sommerkonkurrence. Det er i dag Danmarks allerbedste amatørgrillpar skal kores. Velkommen til den store finale i Grillfeber. Trump's the motherfucker.